Vi er taget herud, hvor Hørevå kommer ind igennem landskabet. Det er et af de steder, hvor vi med den grønne trepart skal have lavet et stort vådområde gerne, for at komme i mål med at reducere udledningen af kvælstof fra landbruget med 200 tons. Men vi har det problem, og derfor har jeg taget Martin med. Det er, at regionen har udlagt det til et sted, hvor man skal grave råstoffer, og så kan man ikke lave et vådområde. Og hvad har I tænkt jer at gøre ved det? Altså i Enhedslisten i Region Syddanmark, der kæmper vi for, at vi får en mere bæredygtig råstofplan. Derfor er det hul i hovedet, at steder, man har udpeget til at kunne blive et naturområde, at der vil man simpelthen bare grave det op. Det er meget bedre for klimaet, og det er meget bedre for miljøet, hvis vi bruger færre råstoffer. Og det er også meget bedre for naturen, hvis vi udlægger sådan nogle områder her til vådområder. Så det er en af de ting, der er rigtig vigtige. Svendborg Kommune har indsendt et langt høringssvar til Region Syddanmark for at sige, at I er nødt til at tage nogle af de her områder med råstofgravning ud, for ellers så kommer vi ikke i mål med den grønne trepart, og det vil ramme miljøet, og det vil ramme havmiljøet, og vi skal også måske lade være at bruge så mange råstoffer, fordi de løber tør på et tidspunkt. Præcis.